Heroppe. Nej, jeg er ikke. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Jeg er på nu, tror jeg. Jeg er den optager nu. Brandbombe. Og 2006, den 31.12. Martin har lige fået afløst Frans i flasken. Ryst lorten. Ryst nu lortet! Pas på jeres øjne. Pas på jeres øjne, dem der ser det. Skal jeg lige om lidt. Shit. Ej, det er ikke begyndt endnu. Det begynder at blive lidt hvid. Kom lige om lidt. Du zoom lidt. Nej, det er i. Nå, den er begyndt at pumpe så lidt op, hvis I kan se det. I skal passe på jeres øjne, den der er optaget. Nå, fandt jeg det en tyk kælling. Kom nu, mamma. Jeg ved godt, jeg ryster lidt med det skide koldt. Nu sker der noget. Så. Sådan der. I kan ikke se det på video, men det begynder at blive hvidt i flasken. Den springer lige om lidt. Den vokser. Den vokser, den springer nu. Kan I se, hvor stor den er blevet? Det er en flaske, vi smider. Så er det. Vi er lige med herovre. Nej, det ryger. Og man kan bare høre det der. Ja, det var sådan tilbage af flasken. Men jeg kan se, at flasken har ikke lige i øjeblikket. Der var ingen lys, der sprang, nej. Skal vi prøve at se, om vi kan finde flasken? Nej, den er derovre. Og her er så resultatet af flasken. Lad os lige tage det over i lyset. En stykke flaske. En stykke flaske. Der er, hvad der tilbage af den flaske, som vi fyldte brændt i. Og vi siger tak her på studiet.